Coco, hvordan har du gjort det? Du har lagt op i alt pigernes ting, og vi lige vågner. Du har simpelthen fået bade bikini på. Hvordan har du fået den bikini på? Prøv at se, hun er kommet til at få den på. Ej, må jeg se. Hun har fået den på. Ser det ikke skørt ud? Tosse hund. Hun tager den selv på. Ja, på en eller anden måde har hun. Ej, hvor er det tosset. Jeg kan da måske lade være med at lægge det op i det alt det rene tøj. Hvad er det, du skal nu? Den her, så vi har sommerferie. Vi har sommerferie. Det sidste dag i børnehaven. Og så har vi sommerferie. Og så skal faktisk Jesper hus. Det er faktisk rigtigt, ja. Kan du klippe den af? Jeg skal lige igen med. Det tror jeg er sværere, for du er højre hånd. Jeg tror, det er svært med venstre hånd, når du ikke er vant til at klippe med den. Tag den anden hånd, du. Okay. Nå, men Heidi, hvad er det, vi har i dag, så vi efter børnehave? Sommerferie! Woo! Sommerferie, det er blandt andet sommer! Og mere uger kan gå i kunde! Det er rigtigt. Hvad? I hvad er det her? Så er I glade sig til, at vi skal begynde skole næste år? Du glæder dig! Men vi starter sommerferien ud i regnvejr. Vi satser på, at det bliver bedre senere på dagen. Så skal vi lige børnehave i regnvejr. Åh, det driller Haley. Jeg må hjælpe hende. Det er så godt, piger. Vi er på vej i seng. Vi er ikke så middagslå, så klokken er ikke så mange. Godt, piger. I gør det, de gør. Ja. Det er flot. Giv den gas, piger. Ej, hvor er det flot. Giv hinanden high five, kan I ikke det? Ja! Yeah.